Sognepræst, forfatter og ikke mindst debattør eller blogger, nu i offentligheden, men da du var mindre i din dagbog. Kan du se sammenhængen? Ja, og det er også rigtigt nok, at det er godt set egentlig, fordi det er jo i min seneste bog, Kvinde, hvorfor græder det, hvor jeg ganske kort omtaler en bog, som der egentlig ikke er så mange, der ved, findes. Nemlig en gæstebog, mine forældre fik til deres bryllup. Sådan en med guld rundt i kanten, og så rød læderbind, og så stod der gæstebog, så det mener, man skal lægge den foran gæsterne på vej ud. Men min mor og far, de var... De var knap 30, da det blev 68, så de kunne aldrig drømme om at lægge sådan en bog foran nogen som helst. Altså, det var for småborgerligt simpelthen. Så den stod bare der. Og da jeg så kom sådan i puberteten, for jeg ikke skrev dagbog i min barndom, men da jeg kom i puberteten, så jeg mig vældig interesseret i den bog. Fordi jeg måske fornemmede, at det var sådan en bog, hvor man måtte tage sig lidt sammen, hvis man skulle skrive i den på de der blanke sider. Og så fik jeg den, og så brugte jeg den. Ja, man kalder det dagbog, men det var det ikke. Det var en bog, hvor jeg skrev mig ud af al min ulykke og frustration og alt det, som teenageårene byder på. Og det har, på den måde er det rigtigt, at det er egentlig aldrig stoppet siden. Fordi jeg kan godt have en idé om, hvad jeg mener, før jeg sætter mig ned og laver et blogindlæg. Jeg kan også have en mening, før jeg sætter mig ned og laver en klumme. Og ikke mindst, når jeg skriver en prædiken, kan jeg have en mening om, hvad der nu skal ske i den prædiken. Og så vil jeg sige, at det stort set aldrig er den mening, jeg ender med. Fordi ordene tager det andet. Og jeg kommer ind i andre tankegange, jeg havde regnet med. Der er nogle andre logiske følgesætninger, der følger med. Og det vil sige, at jeg skriver mig frem til et synspunkt. Jeg skriver også, når jeg skriver prædikner, så åbenbares der jo evangeliske pointer på den måde, som jeg ikke, hvis jeg ikke havde siddet og skrevet, var blevet tvunget ind i. Jamen, jeg var jo sådan et barn, der fik to små søskende, da mine forældre i virkeligheden var blevet moden nok til at få børn. Og så havde jeg en mor, der overkom det mest utrolige. Hun var karrierekvinde og tog uddannelse samtidig. Jeg havde de her små børn, og der var meget, meget tryk på. Så jeg var et barn, der på mange måder var meget overladt til mig selv, på godt og ondt. Mest på godt, vil jeg sige. Så jeg lærte hurtigt at læse. Der var ikke så mange børn i det kvarter, vi flyttede til, da jeg var 8 år gammel. Det var et stort tab. Jeg legede livet væk, til jeg var 8. Men så var der ikke nogen at lege med. Og så læste jeg i stedet for. Hvis jeg ikke tog på besøg hos min bedstefar og bedstemor en gang om ugen, eller min mormor og morfar en anden gang om ugen, og sådan havde jeg nogle faste ting. Og så gik jeg på Sandfeldskolen. Og Sandfeldskolen, jamen det var en kunstner, der hed Sandfeld, som var min formningslærer på Lyngby Frihedsskole. Og han havde så en skole, der hed Sandfeldskolen i Lyngby, hvor man gik hen, og så fik man udleveret en klump ler. Og så kunne man bare gå i gang, kunne man. Og så gik han og fortalte historie ved siden af, eller tegnede portrætter af os. Og det der med at sidde med den lerklump, og så forsvinde ind i det der projekt, jeg måtte have i den. Og jeg var sådan set ganske god til det. Vi har været sådan, hvad skal jeg sige, kreative kunstneriske i min familie, især også fra min mors slægt i langt tilbage. Så det faldt mig umiddelbart let at arbejde, ikke heller med en idé foran mig i leret, men leret gav nye idéer. Og så arbejdede jeg noget ud. Og den der oplevelse af at forsvinde, at man går ind i den lærklum, og så tænker man ikke på andet, og så er det pludselig så gået 4 timer. Det var så skønt. Og det er nøjagtigt det samme, der sker, når jeg i dag sidder og skriver. Så er jeg også væk. Og det er en dejlig, dejlig måde at være på i tilværelsen. Eller når jeg holder et foredrag. Eller når jeg prædiker. Eller når jeg holder en begravelsestale. Jeg bliver væk fra mig selv. Betød kristendommen noget for dig på det tidspunkt? Altså, min mor og far, min mor kom fra et meget indremissionsk hjem og havde bestemt besluttet sig til aldrig nogensinde skulle nærme sig det kirkelige. Og hun blev jo præstekone i Virum sammen med min far, da han blev præst i Virum, da jeg var 8 år. Og der kom efter 2 år til min fars kollega fra der aftenseminariet, hvor han også havde undervist, nemlig Johannes Møllehave og Herdis Møllehave. Og det der
intellektuelle og kunstnerisk miljø, der udgik fra Møllehaverne, og som mine forældre var en naturlig del af, det indebar altså på ingen måde, at man bad sin kone og sine børn om at komme i kirke. Så jeg var ikke, det var, og de lærte mig ikke fadervor. De lærte mig ikke noget i den retning. Og mine bedsteforældre, de gjorde det heller ikke med min mormor og morfar. Da jeg blev, da jeg var 3 måneder, blev jeg kørt over hver dag til min mormor, fordi min mor skulle på arbejde som lægesekretær, og min far skulle studere. Og der var jeg til, at jeg var 4 år. Og min mormor og morfar, de gav mig jo i virkeligheden den samme barndom, som de havde givet deres 5 børn. Og det var fader vor, og det var, nu lukker sig mit øje, og det var et vers fra Nu falmer skoven, når vi skulle spise. Og det var uvurderligt for mig. Det er jo meget tit sådan, at forældre kan være meget strenge ved deres børn. Og min mormor og morfar havde været strenge. Men så bløder strengheden op, når barnbarnet kommer. Det var kun mildhed i det hjem for mig. De elskede mig, som var jeg deres eget barn. Og min morfar læste H.C. Andersen for mig. Og min mormor var der bare som en mor. En ekstra mor. Så på den måde lagde de det lige ind i mig, simpelthen.